Ungcamp 2014, mørkoldt, fredag aften. Der skal vi have en sejrsfest. Vi skal glædes over, at Jesus han døde og opstod for vores skyld. Vi skal fejre, at Jesus vandt, og jeg har vundet. Og det er jo så fantastisk, at her i livet, der har man sat til mål. Man træner op til en halvmarathon. Man arbejder med, hvad det er for en uddannelse, man gerne vil have. Man spiller fodbold for at vinde, osv. osv. Og når man sådan kigger på alle de her sportsgrene og andre ting, så har vi jo aldrig, jeg har i hvert fald aldrig nogensinde oplevet en sportsmand, der har vundet en ting og står der på podiet med pokalen for førstepladsen for en kæmpe præstation. Og så går han ned, og så siger han, du skal have den her pokal, for jeg synes faktisk, at du skal vinde. Det er det, Jesus han gør. Jesus vandt. Graven er tom. Jeg har vundet. Jeg har ikke gjort noget som helst for det, andet end at tro på hans død og opstandelse. Det er der festen den ligger. Det er derfor, at vi skal juble, vi skal lovprise, vi skal glædes over hans død og opstandelse, og hvad det giver os af muligheder. Håbet om et evigt liv sammen med ham. Vidsheden om, at han er med os hver eneste dag. Derfor skal vi have en sejrsfest. Vi skal juble. Jesus vandt, og du har vundet. Ses!